Om et øjeblik ankommer vi til DR Ramasjang. Alle passagerer bedes spænde sikkerhedsselen, da det er et land med masser af sjov og god bang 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 bang. Vi kommer ind i storbyen, hvor alt kan ske. Og det er ikke kun i storbyen, at man altid ved. Og hele byen kan du høre det nyeste. Og hele byen kan du møde det sygeste. Kapetrodokkerne, de får mig til at grine. Jeg hænger ud med Jakob og Signe. Og op kommer der en skærm, så man altid kan se, når der går Ramasjang i dit tv. Til parken, ja. Hvor bilkongerne de flyver på parken, ja. Det her hvor solen den skinner over fuglene kvider. Se der står min ven Bamse, men nu må vi videre. Vi hopper ned til nørderne, der har det så skægt. Og de fortæller os at kyllinger de kommer fra æg. De siger til os at vi skal hoppe ind i skoven. Men så kan vi lege med dem i Bamse Plads, ja. I verden. Nu skal I op. I skal ikke ligge og sove hele dagen, for nu kommer der Ramasjang. Og i dag, der er det mig, som er ham, som hejser flaget. Og det er faktisk den allerbedste te i verden. Og jeg gør det nu. Sådan, sådan, og sådan. Så er flaget op. Og nu skal I også op. Kom op med jer, børn. Så...